sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en ko-joke #1. Ja, så jeg tænker egentlig bare, at vi siger kom i gang. Første joke. Første er: hvad siger det ene skilt til det andet skilt? Er du skilt? Okay, næste. Hvad kalder man en sjov ko? En komiker. Nummer 3. Hvor opbevarer man sine gamle køer? På et museum. Nummer 4. Hvad kalder man en danseglad ko? En disco-ko. Nummer 5. Hvad kalder man en nyvokset ko? En kofimand. Det er sjovt. Hvad læser en ko på universitetet? Økonomi. Ja. Nummer 7. Hvad spiser en ko? Boder for en kobær. Har du taget stoffer? Nej, jeg har taget kokain. Det var så dagens sidste joke. Tak fordi I så med. Hej hej.